I den sidste pakåbning, jeg lavede her på kanalen, der havde jeg, lad os bare sige, rimelig god pakluck. Hvilket er lidt noget pis, fordi som I kan se på skærmen her, så har det altså fået mig til at loade endnu flere FIFA points op her på min konto. Og jeg tror virkelig, jeg sagde dengang, jeg ville prøve at brande mig selv som ham, der var sådan anti-FIFA points, anti-pay to win. Ja, det ender så med, at jeg sidder her. Jeg tror måske, jeg skal lade være med at sige, at jeg er det længere, fordi nej, det passer ikke rigtig længere. Men lad os håbe, at EA i det mindste så også af den grund kan sige, okay, ved du hvad, Krause, we got you, fam. Selv du går imod dine egne principper og går simpelthen og går 4 points. Det skal du belønnes for. Det håber jeg i hvert fald, de gør. Vi kan se, jeg har som sagt lukket 6.800 op i alt, og vi håber selvfølgelig på noget godt. Vi kan se, der er kommet nogle promo packs ind her. Der er simpelthen kommet stjernespiller guldpakker og premium spiller guldpakker. Jeg tænker selvfølgelig, at det vi gør, det er, at vi prøver først lige med de her stjernespiller guldpakker her. Se, hvordan det går, om vi måske burde skifte det imellem. Det ved jeg ikke helt, hvad vi gør endnu. Nu må vi se, hvad der sker. I hvert fald, lad os bare hoppe straight ind i det. Let's go. EA serverne er lige kommet op. De har været nede hele dagen, og vi kan se. Ja, okay, og packlocket er så også helt nede. Packlocket er lige så shit som serverne. Ja, vi fik faktisk bort ting, okay, fair. En, der nok har gået for rigtig meget, for mange FIFA siden, men ikke rigtig længere desværre. Vi kan se, at vi får heller ikke. Vi får Rüdiger. Jeg ved ikke rigtig om, jeg ved ikke om Rüdiger sådan rigtig går for noget. Men hey, I guess so, nej. Men ja, som sagt, serverne har været nede hele dagen. Jeg optager den her på en fredag, som I nok ved. De lige kommet op her, sådan, hvad, klokken 3 om natten eller sådan noget. Ja, lidt i 3 er den altså om natten her. Og det første, jeg tænker at gøre, det er simpelthen, at jeg vil simpelthen lige reward EA med, at de har lorteserver ved at give dem en masse penge. Det er jo fantastisk. Vi kan se, jeg har den næste pakke her. Og igen, hverken board eller walkout, det er ikke en særlig god start, og vi kan se her igen, nej, heller ikke rigtig noget godt her. Snupper lige en enkelt af dem her til her, så skal vi måske lige prøve at overveje, om vi skal switch det op en gang i hvert fald. Vi hopper ud i den her, og et board i det mindste. Okay, I guess. Vi tager det. Frankrig, først om, det kan faktisk være godt. Venstre bak, oh my days. Det men det, mine damer og herrer. Jeg skulle lige til at sige, når det er Frankrig og det er board, selvom det ikke er walkout, så kan det godt være rigtig, rigtig godt stadigvæk. For der er spillere som Martial og selvfølgelig, men de her, som vi pakker. Let's go. Jeg har ham selv på mit hold, og jeg ved, han er, for det første så er han et kæmpe base. Og så går han også for rigtig mange coins stadigvæk, fordi han simpelthen bare er sådan nok den mest meta bak i hele spillet. Lad os lige gå ind og hoppe ind på ham her. Jeg ved ikke, om han sådan. Wow, okay, han går strik for over 100k. Ja, wow, 115 er der budt der. Ja, okay, pænt fornuftigt det der. Så der er man altså bare på transferlisten ned med ham her og sender resten til klubben. Det var i hvert fald en rigtig, rigtig fin start. Man kan sige, han er stadig ikke højt rated, men han er sådan nok den bedste. Han er den bedste 3-fish rated spiller, du kan pakke. Er det ikke? Er det ikke? Jeg tænker nu, vi fik sådan en god spiller der. Så tror jeg egentlig bare, vi prøver at fortsætte med de her 600 points packs her, hvis det ikke er helt forkert. Får igen et board her, så igen, det kan være der ligger en overraskelse for her. Det må være Ziyech. Ja, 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 let's go, mine damer og herrer. Hakim Ziyech. Jeg ville ønske, det var ham, jeg havde på ryggen. Det var det så ikke. Det er det så ikke, desværre. Men stadigvæk, jeg er 85 rated kort. Premier League spiller 5-star skills en dag. Jeg ved sgu egentlig ikke, om han rigtig går for noget, der har slet ikke lige fulgt med i. Der er også en Umtiti der, men ja, jeg troede faktisk, at Umtiti's kort var bedre i år, men han har simpelthen mistet et ben, ser det ud til. Vi skal lige ind og tjekke Ziyech her, fordi ja, ja, okay. De der 15k, altså, hvis han kan komme op på 15-20k cirka, deromkring i hvert fald, det tager jeg rigtig, rigtig gerne, det der. Jamen, okay, altså, fair play, det giver os god grund til at fortsætte med de her packs her, så det gør vi bare igen. To spillere indtil videre, vi har packet, som faktisk har været virkelig, virkelig godt, og den ene af dem har selvfølgelig været sindssygt god oven i købet. Igen, ja, okay, ja, så kom vi så lidt ned på jorden igen. Ja, det gjorde vi. Jeg tænker, nu er vi nede. Der er simpelthen kun 3 tilbage af dem alligevel. Så altså, hvorfor ikke bare få åbnet dem sidste af dem her. Vi kan lige så godt, og så har vi lidt points til os bagefter, hvis vi prøver nogle af de andre packs. Også her får vi et board igen. De to gange, der har været board, har det faktisk været virkelig, virkelig godt. Det bliver så Gulacsi det her. Okay. Ja, okay. Det var måske ikke lige det bedste board at få. To be fair, han er vel nok den bedste keeper i Bundesligaen, udover Neuer, hvis jeg ikke tager helt fejl. To be fair, jeg har faktisk ikke rigtig nogen idé om det, så altså, det kunne jo være, han går for et eller andet i hvert fald. Der ligger faktisk også en PP derovre og gemmer sig. Skal vi lige se, ja, okay, altså 5,5k er der budt, så de der 5,5-6k,
Det er faktisk virkelig, virkelig fornuftigt i forhold til det. Jeg tror så, at kun er en keeper. Faktisk mere, end jeg troede endda. Så det skal jeg ikke nødvendigvis klage mig alt for meget over. Jeg kan så se, Pepe, han er simpelthen faldet sygt meget. Da jeg havde ham på mit hold, den gang kostede han 10k. Nu er han ikke nærmest kun lige et k værd, så ja, okay, nej. To pakker tilbage endnu af dem her. Jeg skal lige sikre, var det points, jeg gik igen på? Ja, okay, jeg troede faktisk lige, at jeg gik til at tage tryk, at jeg købte for coins. Det havde ikke været særlig godt. Køb altså for points her igen. Et board, okay. Vi har ikke fået en walkout endnu, men nej, hvad? Nej. EA. Hey, hallo. Det er ulovligt. Det gør ikke det der. Det gør ikke nummer det der. I giver mig simpelthen ikke lige den samme spiller to gange i streg. Altså, come on. Men typisk fair, hvis det skal være en spiller om forrest to gange i streg, så hellere det er en, der sådan i det mindste går for et eller andet. I guess I don't know. Okay. Han kan så også komme op på transferlisten. Altså, det er fair nok. Nå, vi har så kun en pakke tilbage af dem her. Altså, hvis vi simpelthen går igennem 8 af de her 45 K-packs, uden at få en eneste walkout. Det synes jeg godt nok er lidt katastrofalt, så lad os håbe, den kom ikke. Det var ikke engang et board. Okay. Fair nok. Altså, jeg ved ikke engang, om jeg burde brokke mig, fordi, på at være helt ærlig, så har det egentlig været en decent nok pack-opening, det her. Der er jo stadigvæk packs endnu, for helvede. Altså, lad os nu ikke sælge den helt endnu. Jeg var ved at gøre det sammen med min sidste pack-opening, hvor det var, jeg sad og sagde, at det var forfærdeligt og alt muligt. Og så fik vi så bare lige Martial og, Mohamed Salah bagefter. Så altså, Den er langt fra død endnu, den her. Har altså de her stjernespillere, eller præmiespillere guldpakke, og jeg tænker sgu egentlig bare, vi fyrer dem egentlig bare, indtil jeg ikke kan åbne flere. Så ja, tag hul på den første her. Let's go. Lad os se om de her, altså, om de her måske, altså, hey, you never know. Nej. Glem det. Som jeg kan se det her, så har vi har råd til at købe 4 mere af dem her, og så kan det være en enkelt præmie guldpakke, og så en helt almindelig guldpakke, hvis jeg ikke har læst helt forkert i hvert fald, hvis jeg ikke har regnet helt forkert. Det håber jeg ikke, jeg har, men det er sådan set også ligegyldigt. Vi åbner bare indtil der ikke er flere. Vi tager så hul på endnu en af dem her. Let's go. Nej, lad os ikke go. Lad os bare lade være med det. Vi får Suchek, som er faktisk et virkelig decent kort, og han er også en virkelig, virkelig decent spiller i virkeligheden. Jeg rater ham faktisk helt vildt meget. Men det kan jo sådan set være fuldstændig ligegyldigt, for han går ikke for en skid i det her spil her, så ja. Hopper ind i den tredje sidste her, er det så med Trent Alexander-Arnold på forsiden, og igen, vi får et board, okay. Kan være decent, vi ser hvad det bliver. Det bliver Belgien, kan vide hvad det kan være, målmand, Courtois må være walkout, for i stedet for Castiles fra Wolfsburg, så nej, det var så ikke lige det bedste. Kan vide om Courtois, han må næsten være en walkout, så ja, det var egentlig lidt, jeg troede lige et kort øjeblik, at vi fik et eller andet mere, der gik for noget godt, men desværre heller ikke i denne omgang her. Så vi har to pakker igen af de her premierspillere guldpakker, og denne gang er det Erling Haaland, som der simpelthen prøver forsiden af pakken der. Han giver os også et board, gemmer inde bagved, okay. Sverige, ej, nej, åh, jeg troede, ja, ved du hvad, nå, ja, fuck. Jeg troede lige et kort øjeblik, det var Ibrahimovic, fordi der kom, jeg vidste, det var et board, og der kom også svensk flag frem. Jeg tænkte, så kan det jo kun være Ibra. Der er så simpelthen også en anden svensker, der er i Team of the Week lige nu, hvilket jeg synes, det er fandme grænsen i. Det er for dårligt. Der er baitet i mig virkelig, virkelig hårdt end der. Jeg troede eddermame i, at det var Ibra, og jeg ved ikke engang, om Ibra går for noget, hvis jeg kan helt ærligt. Så det kan også være lidt ligegyldigt, men det kunne bare have været fedt at pakke ham, ikke? Altså, legenden, kan man sige. Men nej, vi får ham her som, altså, jeg gider engang tjekke, om han går for. Jeg tror det er bedre bare at kviksælge ham. Så vi har altså en enkelt tilbage af den her premium spiller guldpakke, hvor jeg tænker, det vi gør, det der virkede for os sidst, da vi pakkede Mohamed Salah, det var den gode gamle nose packer. Vi prøver den altså igen her. Lad os se, om EA kan hjælpe os med at opretholde traditionerne her. Går ned, ind på FIFA points, jeg kan ikke finde ud af det her, og trykker OK. Ja tak. EA, kom så, I skal please ikke skuffe os på den her, I skuffede os. Okay, I skub. Nice. Det der EA, det er for ringe, okay? Prøv at høre, vi har traditioner her, og de skal overholdes. Og det hjælper I bare ikke med, når I giver det der. Simpelthen for skuffende. Se, vi har jo så 250 tilbage nu, det vil sige, jeg kan ikke åbne flere af dem her. Som sagt, så kan jeg åbne en af dem her, eller
Jeg kunne tilføje 100 flere FIFA points og købe en til. Men på den anden side, det ville måske også bare være lidt for åndssvagt. Well, jeg gjorde det. Det er dedikation, det der. Man simpelthen lige siger, at jeg giver sgu lige 7 kroner, så vi har nok til at åbne en enkelt pakke mere. Altså, come on, hvis det ikke bliver belønnet EA, hvis det ikke bliver belønnet, så bliver jeg... Lille, wow, hey, Rodrigo. Jeg ved ikke, om han stadig går for noget. Jeg ved, han gik for 30k, da jeg købte ham sidst. Det er så også nogle uger siden nu. Altså, skal vi lige det tjek. Ja, ja, der er budt 16k på ham der. Så altså, vi er deroppe omkring de der 16k måske. Ja, 19.000 stod der, han var listet for der. Så vi er på de der 16-17.000 måske. Så ved du hvad, det er faktisk virkelig, virkelig decent. Det er nok de bedste 7 kroner nogensinde, jeg har brugt. Eller noget. Ved du hvad, jeg skal ikke brugge mig. Jeg tager det fandme gerne. Det er altså nok... Det er vel nok en af de bedste sådan ikke bordspillere man kan pakke lige nu sådan rent coinsmæssigt. Så ja, ved du hvad? Ja. Ikke dumt. Og så vil jeg så sige noget der heller ikke er dumt. Det er altså simpelthen det her. Hvis vi går ind og kigger på vores transferliste. Vi kigger på, at jeg har 109k der. Jeg kan sælge spillere som Ziyech, 2 gange Gulacsi, vi har en Mandi, og så har vi altså også Rodrigo herover, og lagt sammen med det hold jeg har her, hvis vi går ned en gang, hvor jeg også har Mandy. Det er faktisk det, jeg lavede mine scorebilleder på sidst. Vi kan se mange af de spillere, jeg har her. Hvis jeg simpelthen vælger at skille mig af med de spillere, så vil jeg have råd til at købe nok en af de bedste spillere i spillet i øjeblikket, som er Mbappé. Og jeg vil sige, det var sådan lidt den sådan indre idé, jeg havde med den her pack om den her. Jeg håbede, det ville give mig nok til, at jeg kunne sælge hele mit hold og have coins nok til at købe Mbappé i stedet for, fordi... Jeg skal prøve den mand, altså om det så kommer til at være ham, og så bronzespiller rundt om, altså han skal prøves. Og det må jeg sige nu, jeg er pænt sikker på, at jeg har råd til det i hvert fald, for mit hold går for cirka 1 mil, og så sagt med de spillere, jeg har ude på transferlisten også, men de i sig selv er 100k, burde være cirka nok, ellers så kan jeg i hvert fald nok godt lige få kviksolgt nogle spillere her og der, for at det kan lade sig gøre. Så ja, alt i alt, jeg vil sige, vi fik ikke en walkout, hvilket jeg vil sige er lidt trist, altså lidt skuffende på, trods alt så mange 4 points jeg havde, og ikke mindst også, den type pakke jeg åbnede, altså en altså alle altså hvad hedder det, hvad fanden var det, det var de der 45k pakker, jeg kan ikke huske hvad det hedder, stjernespillerpakker eller sådan noget, og så også premium spillerguldpakker, og det er sådan lidt, man håber på lidt mere, men igen så alligevel, altså man får en Mendy, og det i sig selv er faktisk virkelig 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 fornuftigt, så ja, ved du hvad, altså jeg vil sgu ikke klage alt for meget over det her. Og nogen som jeg heller ikke håber klager, det er altså jer som der ser med på videoen her. Igen prøver vi med noget pack opening. Den første blev taget sindssygt godt imod. Man kan sige det hjælper også lidt at jeg så trods alt pakket noget godt i den pack opening. Så plejer det at give lidt flere views. Lad os bare sige det sådan. Men ja, vi prøvede altså kræfter med det endnu en gang i dag. Bare for hyggens skyld. Og man må sige vi fik der noget fornuftigt nok ud af det. Og hvad jeg også håber vi har fået ud af det, det er i hvert fald en spændende video til jer, der har set hvad her. Hvis I har nyt videoen her, så skal I selvfølgelig ikke glemme lige at gå ned og smide et like på den. Og hvis I er nye på kanalen, så kan I også altid gå ned og klikke på subscribe-knappen. Og ja, så er der faktisk ikke andet at sige en tusind tak, fordi I så med alle sammen. Og vi ses.